Aløjsi, kæreste med noget ren solskin, ud fra det brombærfyldte fældet. Og jeg er ude for, ja, for at spise nogle brombær for at hente nogle æbler. Jeg vil lave en lille video på baggrund af en meget positiv nyhed, jeg har modtaget, og det er modtaget, jeg har modtaget, som jeg har læst. Og det er, at Costa Rica har besluttet sig for at lukke alle deres zoologiske haver. Og det synes jeg er et kæmpe stort skridt, og mange folk har der sådan meget, hvad? Som om, at det zoologiske haver er en smuk ting. Og jeg synes personligt, at zoologiske haver er en meget klam ting. Jeg ser det som dyrefængsler. Og så man kan placere et kamera her eller andet sted. Ja, zoologiske haver. Og zoologiske haver, så i det hele taget det her med, at vi tror, at de her dyr, de har det godt. Altså, for det første, de er fuldstændig blevet berøvet af deres frihed. Så lever de i, isbjørn lever i, hvad ved jeg, 25 graders varme, og alle mulige dyr, der er nomader, de skal så opholde sig i et rum, der er, hvad ved jeg, 20 kvadratmeter og sådan nogle ting, og jeg synes, det er så klamt. Og så hører jeg så tit folk, der siger, jamen zoologisk haver er jo en smuk ting, fordi det er godt til at bevare arterne. Og jeg synes seriøst, at det er en af de mest klamme tilgange at have til det. Det er så arrogant at tro, at de her dyr, de bare eksisterer for vores skyld. At de eksisterer for, at vi kan glo på dem. At vi render rundt her på jorden og smadrer hele planeten. Og så mener vi alligevel lige, at vi tager de dyr, der er tilbage af en art, og smider dem i fængsel, sådan så vi fortsat kan kigge på dem. Så vi ikke eller engang må sande, nå, we fucked it up, du ved. Vi har simpelthen udryddet det her dyr. Ej, så bevarer vi dem, så spærrer vi dem inden her. Ikke for deres skyld, men for vores egen skyld. Så vi kan gå hen i zoologisk have og sige, nej Peter, se derovre. Pas på din is, den drypper her i varmen. Kan du se din isbjørn derovre? Ja, du ved, den lever normalt op på, ja, hvad ved jeg, på et isbjerg, hvad ved jeg. Og det er bare den her forestilling om det her ejerskab, du ved, at dyrene er vores. Ikke altså, se ham derovre med papegøjen på skulderen. Nå, du ved, papegøjen, det er hans. Nej, nej. Og hele den her forestilling om, at dyr bare tjener vores underholdning, ikke? Altså, det er sådan en lille gimmick, vi har over for de fleste dyr. Altså, der er på enkelte dyr, hvor vi ligesom værdsætter og respekterer deres væsen og deres oplevelser, som for eksempel hunde og sådan nogle ting, ikke? Og andre lidt mere truede arter, og ja, vores husdyr i det hele taget. Men hele forestillingen om, at vi spærer dyrene inden, og vi hygger os med det, og så troen, at dyrene, de kan lide det. Jeg kender folk, de tror seriøst på, at deres fugl har det godt hos dem. En fugl, der er symbolet på frihed, ikke? Altså en... Og vi, altså jeg synes jo næsten, det er... Jeg ved ikke, om jeg kalder det smukt, det er det ikke, fordi det er det modsatte egentlig. Men fuglen, der i den grad er symbolet på frihed, og så putter vi den i et bur, ikke? Altså du vil kontrollere det frie, altså hele det paradoks. Jamen, jeg vil sige, hvis du har en fugl, du kan jo givetvis prøve at åbne buret til din fugl og se, hvad der sker, og åbne vinduet. Chancen for, at din fugl, den stikker af, den er rimelig god, og den aldrig kommer igen. Kender nogen? Ja, Søndrum, det er lige meget. Der var en fugl, den stak ud af vinduet i januar eller februar. Og den fugl, den fløj så rundt i træerne ud foran huset hele tiden og fløj igen. Den endte med at sulte ihjel selvfølgelig, eller frøs ihjel. Og et eller andet sted, så er det jo et smukt billede. Den her fugl, den vil hellere dø i frihed, end den vil leve i fangenskab. Og så er der sikkert nogen, der siger, men det er sikkert nok, fordi fuglen ikke kan finde tilbage, at den ikke kommer tilbage. Come on. Hvis der er et dyr her på planeten, der er kendt for, at den kan finde ud af det her med lokalisere områder og finde hen til steder og sådan noget der, så er det fugle. Om det er brevduer, eller om det er fugle, der flyver fra den ene planeten til den anden, eller hvad det er. Fugle bygger en rede ind i en skov, et eller andet træ, der ligner alle andre træer i en hel skov, og de kan hver gang finde tilbage til det her træ her. Den her fugl kan udmærket finde tilbage i lejligheden. Men hele den her, men det samme er det jo lidt med, kan man sige, jeg kender mange folk, der tager ud og fodrer ænder. De synes, det er så hyggeligt, ikke? Tager vi noget brød med, gammel brød, så smider de ved tænderne. Og der er flere af de folk, som jeg har informeret om, at brød er virkelig, virkelig skadeligt for de her ænder. Og det viser bare igen, at man går ikke ud og fodrer ænderne for ændernes skyld. Man går ud og fodrer ænderne for sin egen skyld. Og det her med at se dyr som værende ting, som vi kan underholde os med, eller bruge, eller hvad det måtte være, ikke? Altså det strider jo fuldstændig mod vores egen føling, og hvordan vi egentlig har det med dyr.
Det er helt vildt, hvad folk er villige til at gøre for nødlidende dyr. Alt fra, det er lige for folk, de ringer til Interpolen, og der, de ser, at der er en hund på bagsædet af en bil, der har det varmt, der ikke har noget at drikke. Men i agtager så slet ikke, at, kan man sige, at man selv bestiller lejemor på de her dyr, hver gang man skal have noget at spise, og man går rundt med dyrehuden ud over sin krop i form af tøj, og man bruger kosmetik, der har forårsaget dyreforsøg, og you name it, det fortsætter derudad. Og samtidig med, så bliver folk meget forarvet, når dyr de bliver mishandlet. Og jeg tror, det handler lidt om, at man begynder at connect the dots, og man virkelig begynder at jagtage, hvilke konsekvenser ens handlinger har. Så skal vi have nogle æbler med her. Og nej, jeg vil også bare lige sige, altså jeg mener ikke, at vores syn på dyr er altså fordi det at tro, at dyr de eksisterer for vores skyld, er i mine øjne lidt som at se, at kvinder eksisterer for mænds skyld, eller sort menneske eksisterer for hvide menneskers skyld. Vi er her alle sammen opleveren og oplevelsen for vores egen skyld. Det er friheden af at, man siger, at indfri sit hjertes længsel. Friheden til at følge sit hjerte, det er en af de mest grundlæggende ting for, at vi kan få opfyldt det, vi er hernede for. Og så for mit vedkommende, selvfølgelig zoologisk have er ret ekstrem, men der er mange andre ting også, som jeg synes er, så hvad hedder det, den blå planet, hvor alle de her fisk og, jeg ved ikke om der er sådan nogle valer, og hvad fanden ved jeg, der er spærret inde. Og jeg ser bare lidt, at man ser liv som værende en genstand. Og jeg tror også mangel på respekt for liv, hvoren og hvordan end det må forekomme, tror jeg er grundlaget for at sidste ende at have virkelig respekt for sig selv. Så ja, det var bare lige, fordi jeg lige skulle ud og plukke lidt her. Og så, nøj, det ser bare ud. Så vil jeg lave kort en lille film om dyrefængsler, som har et rimelig godt standing i vores samfund, synes jeg. Og det synes jeg kunne være fedt, hvis vi kunne folde trop med Costa Ricas handling med at lukke de zoologiske haver. Og selvfølgelig vil der være en overgang, hvor skal man gøre alle dyrene? Så er der de her forskellige, hvad hedder det, sanctuaries, hvor man kan komme ind og passe dyrene og sådan nogle ting. Og så kan de måske, hvis det er, at det er i Sydamerika og sådan nogle ting, der stille og roligt bliver sluset ud igen. Men vi er bare nødt til at gøre det, vi ved, at det er rigtigt. Og vi muligvis nu ikke kan se, hvordan kommer det til at finde sted, eller hvad det er, Men vi er bare nødt til konstant at gøre det rigtigt. Lidt ligesom dengang, hvor man snakkede om, at vi skal slutte slaveriet. Så sagde folk, jamen hvordan skal man så? Hvordan skal vi få bomulden plukket så? Fordi det var jo slaverne, der gjorde det. Der vidste man ikke endnu, at der ville komme noget, der hedder olie op af jorden, så man havde maskiner, som kunne gøre det for en. Så jeg tror hele tiden, der vil hele tiden komme løsninger på vores udfordringer. Vi skal bare hele tiden gøre, hvad der er det rigtige at gøre. Og så vil der automatisk blomstre nye løsninger og nye måder at gøre ting på frem. Som sagt, vi er ikke nogen tilfældig partikel, der fiser rundt hernede i et ubarmhjertigt univers. Det her, den her oplevelse af en drøm vil hele tiden afspejle, hvad vi er. Så længe vi virkelig gør, hvad der er det rigtige, så vil det rigtige også komme til os. Så lad os ikke fokusere på alle udfordringerne ved at gøre det rigtige. Lad os fokusere, når de kommer op selvfølgelig, men lad os ikke lade udfordringerne ved at gøre det rigtige afholde os fra at gøre det rigtige. Som for eksempel at skulle strække sig helt vildt for at få det her æble, der er lidt rødere end alle de andre. Så, men have det rigtig fedt. Jeg håber, du kan bruge det til et eller andet. Og at du værdsætter din egen frihed, og at du respekterer andre levevæseners frihed. Fred og frihed være med dig. Well, there. Oh, you want to still lift the window up? Yeah, we can't. Oh, I get it. He wants us to lift the window up. Look at him, he's like, you see that bolt there? Put it in your hand. Wants us to lift the window up.